Helle Holm, du står bag SFI's årbog om virksomhedens sociale engagement. Kan du sige noget om, hvilke positive tendenser der er i den seneste undersøgelse, I har lavet? Det kan jeg godt. Den seneste undersøgelse, vi har lavet, der har vi spurgt lønmodtagerne om deres holdninger til, at deres arbejdspladser tager et socialt engagement. Og der synes jeg, at det er positivt, at de er positive. Og det er positivt, fordi at vi jo faktisk er i en lavkonjunktur med høj ledighed, og man kunne frygte, at lønmodtagerne begyndte at blive lidt bekymret for deres egne jobs. Det er simpelthen ikke tilfældet. Man kan sige, at de positive holdninger til at få en kollega med nedsat arbejdsevne eller en kollega med social en eller anden form for psykisk lidelse er positiv, og det er stigende. Så det synes jeg faktisk er rigtig positivt. Tak for det.